årets højdepunkt af landet. Spændevis af monstervand er klar. Kværnet oser af benzin. Og jeg er tæt på at gøre fuldstændig amok, da jeg spillede Monster Energy AMA Supercross 3 FIM World Championship, the official video game. Der Holm og Nikolaj anmeldte de forrige Monster Supercross-spil, sagde de næsten det samme. Der manglede en god tutorial, og der var en del optimeringsproblemer. Så er tredje gang lykkens gang. Men først skal vi lige den rette stemning. Vi skal have noget monsterdrik. Crowd favorite. Will that be too much pressure or the motivation for him to get the win? I første øjekast tænker du nok, hold op, det ligner de andre monsterspil. Og det har du også ret i. Jeg har svært ved at se nogen forbedring på grafikken i 3'erne. Dog ser det ud til, at de har fikset de store framerate drops, der skete i tidligere spil. Men spillet kører stadig kun med 30 billeder i sekundet. Jeg kan lige så godt være hudløs ærlig over for jer seere. Jeg er elendig til det her spil. Jeg kunne simpelthen ikke fange rytmen i spillet. Så den her anmeldelse er nok mest til jer casual fans, end jer hardcore motocross fans derude. Men jeg tænker også lidt på, hvis skyld er det, at jeg er så dårlig til det her spil? Er det min egen skyld, eller er det fordi spillet giver sparsomme informationer om, hvordan du faktisk styrer dit kværn? Jeg hælder nok lidt til det sidste, for deres tutorial handler kun om, hvordan du får en god start, og det er det. Ikke noget om, hvordan du fordeler vægten, mens du kører op ad bakker, eller når du kører hen over de her hump. Og det første, da jeg kiggede på controls, er jeg fandt ud af, at man kunne spole tiden tilbage. Please game, giv mig bare noget lidt hjælp for delene. Det værste ved spillet er dog, hvordan du styrer din crosser. Den bliver kastet rundt, slinger som om den har løst hjul, og giver mellemfingeren til Newtons lov. Og når man ikke kan styre kværnen, falder man af, og så kommer man super langt bagud. Og når det laver fejl, kan du godt vinke vel til top 15. Jeg mistede min tålmodighed med spillet, må jeg ærligt sige. Når man bliver ved med at falde af på de mest obskure måder, er det ikke andet end at gøre en af rage quit. Under de rette omstændigheder, så kunne jeg sagtens forestille mig et Monster Energy Supercross 3, hvor alting lige falder på plads. Det gjorde det, Colm! Alting faldt ikke på plads! Sorry! Nu har jeg været super negativ omkring Monster Supercross, men nok spæst fordi jeg er i tæt over, at der er så få forbedringer fra de forrige spil. Det her, jeg tænker, det går mest op i at sende et produkt ud, end faktisk at levere et godt motocross-spil. Du kan godt få lidt sjov ud af det. Spillet crasher heller ikke, og det er heller ikke de store fejl. Det er ikke de dårligste spil på markedet, men det skuffer bare på mange punkter. Nu kan jeg simpelthen ikke mere. Ej, nu er det nok. Jeg kan ikke have mere. Stop. Nu er det slut. Ikke mere. Here are the official results of the main event.